Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder lige her og tester en god nyhed, og det er, at vi har fået en overlocker fra Husqvarna Viking, og det er den, der hedder Amber 100. Det er det, som jeg kalder en lille vaks overlocker. Fysisk er det en type, som ikke fylder helt vildt meget på sybordet, og overskuelig og nem at gå til. Nemt, det er jo altid med anførselstegn, når vi snakker overlocker, men her er virkelig gjort noget for, at det er til at komme til at tråde maskinen. Vi har selvfølgelig de fire trådspændinger, og så er der mulighed for at komme godt ind til maskinen. Knivene kommer nedefra, det vil sige, så vi har nem adgang til nåle, og vi har en god udsigt over det, vi syr. Og skal vi ind og tråde undergriberen, som ofte er en drillert, så kan vi altså åbne maskinen op her og komme helt ind og tråde undergriberen her. Så en helt anden opbygning af en overlocker, hvor det er mere tilgængeligt at tråde maskinen. Det grej, man skal bruge, det ligger lige klar her ved maskinens låg. Og man har muligheden for at justere på stingtunge. Der er forskellige bredder med. Og når man syrer rullesøm, den fine smalle kant, jamen så syrer man helt uden stingtunge. Og det er også enkelt og nemt at lave om på. Så er der en lille sømguide, som gør, at man kan styre, hvor meget man skal skære af. Det kan man simpelthen justere her på sømguiden, og har man ikke brug for sømguiden, så er den også meget nemmere at afmontere. Så i det hele det, som jeg kalder en lille vaks overlocker. Du kan sy med 2, 3 og 4 tråde. Du kan sy flot i elastiske stoffer, faste stoffer, hele det sortiment, vi har brug for. Så velkommen til Husqvarna Viking Amber 100.